Velkommen til video 4, hvor vi skal træne de næste 3 øvelser af den her serie. Starter lige med grundstanden her. Anklerne, skulderbreddes mellemrum. Knæene med sådan et mikrobøj, ikke spændt helt ud. Hoften kippet lidt ud, eller bækkenet kippet ind her, ja. Så hoften bliver skubbet ind under maven, og vi får den her lige lange ryg. Så den her fornemmelse af hovedet, der bliver trukket op af en snor her. Vi starter med Bring Chi Stantian. Og den første øvelse, vi laver i dag, det er Horse Stance Cloud Hands. Så der starter vi lige med at vægten over på det ene ben. Så komme ud her i cirka dobbelt skulderbreddes afstand mellem benene. Ja. Og så armene her, de skal kun bevæge sig op og ned. Det vil sige, selvom det ser ud som om muligvis, at armene de roterer rundt her, så er de faktisk stille, mens det bare er torsoen, der roterer rundt. Og ligesom i sidste øvelse, i sidste video, der er en del af øvelsen her, at få det her vred i taljen. Og det vil sige ikke at lade benene følge med. Og det bliver, kan man sige, lettere i den her øvelse, hvis man går lidt længere ned i den her horse stance, fordi så kan man sige, så tvinger man simpelthen benene til at være låste der, hvor de er. Dermed skaber vi den her karkludseffekt, jeg også snakkede om før, hvor vi ligesom får et vrid op gennem ryggraden. Ja, og så træner vi jo så desuden vores ben, vores baller, lår, arme. Så for at have de her tunge skuldre og tunge albuer. Man kan godt blive lidt anspændt af at bruge lårene på den her måde. Lårene er jo vores største muskler, så når de bliver aktiveret, så er der meget blod dernede, og man kan hurtigt blive meget anspændte. Så det er virkelig for mig øvelsen i den her øvelse at forblive forholdsvis afslappet. Spænde af i underlivet og i ringmusklen. Det er jo sikkert komme vildt langt ud her, altså. Det vigtige er sådan set, at kroppen ikke begynder, eller at benene ikke begynder at følge med.
Og den næste øvelse her, træder jeg lige tilbage, så jeg kan se mit ben. Og der skal vi have sådan en god bred stand her foran og bagud til. Og så går vi ned her, krydser armene foran eller lige under knæet. Går op. Drag the sea and watch the sky. Så vi kan den her øvelse forestille os lidt, at vi er nogle fiskere, der har været ude og har lige trukket den her store fangst op, og i det vi taknemmeligt kommer op, så indtil vi lige oppe og siger mange tak for den her skønne fangst. Og i den her øvelse, der er en klassisk fejl, man skal passe på med, at når vi er her tilbage, det der så kan ske, det er, at det her bagerste knæ, det vil vride om, så det vil pege en anden vej end foden. Men lige nu der har jeg al min vægt på det her ben her, så der er faktisk det er en meget effektiv måde at smadre sit knæ på, altså at stå og vride i knæet, mens man lægger sin vægt på det, så sørg for at vride benet ud af der, i det I kommer tilbage. Og næste gang vi kommer tilbage her, så tag forreste fod, løft den op. Det kan være, den kommer lidt tilbage, for nu skal vi nemlig stå sådan lige op over vores bagerste ben. Ikke sådan lænet tilbage, men sådan stå lige op. Og så nærmest nogle kaninarme her. Og så lad vægten komme ned. Sæt foden ned, armene ned i vandret. Og kom op og stå op over forreste ben. Så den rytme vi har her, det er altså, vi kommer ned, vi går frem, og vi kommer op. Vi kommer ned, vi kommer tilbage, og vi kommer op. Det her, det er, oplever jeg, og hører jeg fra mange, den mest afslappende øvelse. Den hedder Pushing the Wave. Så have den her, når vi kommer frem her, har måske den her fornemmelse af at rulle en tønde, kommer op over den. Skub på tønden her, kommer op over den. Og have en fornemmelse af, at der er den her synkronicitet mellem fødder og arme, så i det de ligesom begynder at bevæge sig opad armene, så begynder foden lige at lette op på tåen, og i det den kommer ned, sker det samme. Så man kan nærmest have en fornemmelse af, at der er en snor, der trækker i begge dele samtidig, hvor man måske er lidt sådan en
en dukke. Og jeg tænker her, fordi den næste, den hænger så meget sammen med de her to, vi lige har gennemgået, så tager jeg også lige den her med det samme. Og den fortsætter vi så til, når vi kommer frem her. Så vender vi håndfladerne mod hinanden, og så lader vi albuerne trækkes ud, så meget ligesom øvelse 2. Her har vi den her bryståbning, men samtidig med at fødderne og benene laver den samme bevægelse. Kommer ned, kommer frem, kommer op, kommer ned, kommer tilbage, kommer op, kommer ned, kommer frem, kommer op. Og altså sørge for, at man bliver fremme, mens man kommer ned, og så går tilbage, og så kommer op. Og igen den her fornemmelse af tunge skuldre, tunge albuer, og hænderne, der strider igennem vand. Ude i fingerspidserne, mærk hvordan den her fornemmelse af fingerspidsernes modstand, det giver en tyngde gennem senerne, gennem kroppen. Det giver en modstand, som vi kan træne bindevævet op af. Mærker vi lige. Jeg laver 3 gange en firsdansian. Det er svært, at vi lige er gået igennem. Og så siger jeg tak for nu.